Hi allesammen, og velkommen til denne video, hvor jeg sidder inde på Q-Craft sammen med Lukas. Jeg skal lave en lille challenge, det er derfor jeg har webcam på. Hvor jeg, hver gang jeg dør, så skal jeg spise sådan et bolsje her. Jeg venter rigtigt. Det hedder et, brain burners, så, og de, jeg synes de er stærke. Så hver gang jeg dør, jeg har 8 af dem, så vi kan nok nå et par, jeg ved det ikke. Men hver gang jeg dør, så skal jeg spise sådan lidt, så det kan godt være, at jeg sidder og puster lidt ind i mikrofonen. Så det kan godt være, at det bliver lidt irriterende, men det håber jeg godt. Og Lukas han er egentlig bare med på grund af, ja, sådan, så har jeg en eller anden at snakke med. Ja. Og lidt selskab. Lidt selskab. Men kom Lukas. Eller, skal vi ikke bare klippe til vi ende? Jo. Så er vi så endnu. Det gik rimelig stærkt, så ja. Vi spiller kun, hvor det er os to. Okay, jeg har... Ja, det er klar. Ej, det bliver ikke godt, det her. Jeg fortryder, jeg kan fortælle. Det er ikke det der æg, det er æg-armor. Nå jo. Jeg åbner den. Ja, jeg mener også det der æg-armor. Det var bare siden, du sagde noget andet. Sådan, så blev jeg skulle lige gøre det lidt højere. Ej, jeg glemmer det her map, mand. Godt. Her. Okay, jeg opgraderer lige den her. Skal jeg bare skynde mig ind på map? Det kan du godt. Sådan der. Altså, jeg skynder mig. Det er ikke overpowered, vel? Godt. Det tror jeg ikke. Jeg ved ikke. Er det? Nej. Nej. Det skal normalt. Det er helt normalt. Pyha. Der er allerede nogen sæk derude. Og jeg tager lige og blokker vores sæk af, fordi jeg har nok blot. Sådan der. Og så skal jeg ind på midt. Jeg køber lige noget armor til dig. Åh, tak. Ej, please sig da igen, når jeg kommer ud, så skal jeg allerede begynde at spise lidt. Og sådan, det er meget stærkt i starten. Så ja, i starten kan jeg bare slet ikke holde ud. Og så er jeg bare sådan. Okay. Er du med? Ja. Vi har ikke noget at slå med, har du? Kan du lige droppe gearet? Jeg løber. Kan du droppe gearet? Åh, der er allerede en, der har svær. Ja. Skynd dig, Kermit. Skynd dig. Jamen, du... Hold det som med lyn. Jeg prøver... Jeg tror... Jeg slår ham bare ud. Okay. Wow, du gør den der med hovedet. Hvor er han? Det ved jeg ikke. Ja, den, du skal ødelægge det, og så højreklik. Ja. Jeg kan aldrig finde ud af det. Jeg kunne godt, faktisk. Sådan. Og så skal jeg lige købe mad. Sådan. Nu kan jeg godt gå ind på mere. Ja, jeg skal også have noget med. Håber jeg. Okay. Oh shit. Han kommer, men han er en del dårligere, så han jeg har. Har du også et sten? Oh, han er der. Tommy gør. Jeg gør. Nej, det gør ikke. Yes. Jeg er med. Nej, jeg er død! Nej, allerede! Godt, det her. Okay, hallo! Gå ind og flæk ham! Han har et halv HP. Jeg har været over Labby Mod, så jeg ved faktisk ikke engang, hvor jeg må have det. Jeg tror, det bliver anklaget for hack. Ja, sikkert nok. Du dræbte ham i går. Nej, jeg er ved... Nej, der er nogen over på besøg! Nej, jeg røg ud, og jeg skal spise 2 bolcher for hunden. Okay. Det glemte jeg. Ja, så bliver du. Jeg døde 2 gange. Åh, oh, nej, jeg glemte det. Ja, jeg dør også. Nej, jeg er glad for, at det ikke er mig, der skal spise den. Min hals!
næste. Okay, kom, vi går til lamin. Hvor var du der her? Puh, jeg dør jo snart. Nu kan jeg bare meget lidt mere. Okay. Eller ikke sådan en som mushroom eller. Jeg tror lige vi klipper igen, indtil vi er i det game. Igen nu. Og det er stadig lidt stærkt der bolse. Man kan holde ud. Åh, godt. Nej, nej, det bliver ikke overpowered. Jo, det gør det. Nej, det gør ja, det bare. Ja, hvis jeg havde det der via pige eller sådan noget, så havde jeg taget normalt. Nej, overpowered. Good font. Ej, det er stærkt, mand. Jeg købte lige alle for mange blocks. Okay, rush it, eller hvad? Rush it, vi. Det tror jeg. Ej, jeg hader overpowered. Det er hvad? Du er ikke den eneste. Det er bare det kedeligste mode. Hvorfor har de hovedet 5 på overpowered? Hvis du kommer op mod en, der har meget dårlig meget bedre gear end dig, så har du tabt kampen. Yeah. Det er jo ikke sjovt. Jeg skal have en god pickaxe. Jeg går iron pickaxe for iron. Jeg går bare direkte ind på midt, jeg skal rush her. Ej, det skal jeg ikke, mand. Det gør du. Du skal ikke sidde og spise nogle bolser, som jeg skal, mand. Og jeg kan godt se, det er brain burners. Så de er stærke. Jeg troede lige, at jeg kunne få dig snydt. Hva? Jeg blokker ikke. Jeg blokker bare opad. Okay, så blokker jeg. Jamen, jeg tør selvst ikke det der. Og folk, de har garanteret allerede buge. Nej. Så er der i hvert fald nogen, der er rimelig hurtige. Ja, der var der nogen, de var allerede inde i midten næsten, da vi lige var spawnet. Ja. Det er fordi, det er mange af dem, de flyhacker. Jamen, det var dem der. De havde bygget vejen for det hele. Ej, du skal ikke hoppe det her, hvor jeg går. Jeg var lige ved at hoppe i højt. Jeg tror ikke, vi skal højere op nu. Jo, vi skal op til deres bro, så vi rusher dem. Ja. Ja, det burde jeg faktisk ikke, om jeg tør. Nej! Ja. What? Okay, men det er kun, altså, det er kun når jeg bliver dræbt, er det ikke? Jo. Jo, det er når jeg bliver dræbt af én person. Ja, fordi ellers så kan man jo dø for meget. Ja. Eller... Så er jeg flere bolcher tilbage. Ja, så havde du da ikke haft nogen tilbage. Jeg tænker, altså, hvis den her bliver for lang, så kommer der nok ikke en mere. Ej, hvorfor skal det her være så stærkt? Og okay. Der står, at man skal være 3 år for at må tage dem her. I sidder og siger, at jeg er barn lige nu. Gå hen til den butik, der er slikparadiset. Så skal I købe dem, der hedder... Det er helt vildt. Så skal I købe dem, der hedder brainburners.
Men det smager mega godt. Mm-hmm. Jeg er henne på Dark Blues ø. Og dræb Dark Blue. Altså seriøst dræb ham. Altså sådan en rigtig dræb ham. Nå, min mand. Vent, yes, min mand fik ham. The friend. Det var tæt på. Oh, jeg har 4,5 stacks blocks. Og men jeg var nede på et halvt HP. Og så kom vores mate. Han ville håbe, jeg faldt i helvede. Skrev han det? Det tror jeg, det betyder. Har vi fået Dark Blue nu? Ja, ja. Blue. De er ikke med mere. Okay, der er de her så. Jeg tør bare næsten ikke at gå i kamp med nogen. Det havde jeg selv heller ikke gjort. Jeg havde bare løbet, hvis jeg var dig. Men jeg tror også grunden til ham der, han var så tæt på at få mig, det var da fordi han havde, hvad hedder det, iron svær. Nu vil jeg hacker, rimelig meget hacker. Er sure, jeg sikker? De er alle sammen hacker. Hvor blev ham der af? Nej, nu er han allerede væk. Det var meget speed hack. Rigtig meget speed hack. Er det orange? Ja, jeg tror ikke rigtigt, at jeg går ind i midt mere. Okay, jeg er i midt, og orange er deroppe. Ja, det er nemlig dem, jeg var lige ved oppe ved. Jeg er nede på bunden igen. Ah, jeg døde! Du dræbte en. Jeg fik en. Og det betyder så ikke, at jeg skal spise en bare lige. Nej, hvis du skulle hver gang, du også dræbte en, altså, så havde du... Altså, så har jeg ikke haft flere bullshit tilbage. Så havde du haft et problem. Så skulle jeg jo købe et par pakker i hvert fald. Et par? Der er vist 14, nej 13 i hver. Altså sådan en pakke, sådan en her. Ja, du havde jo allerede spist en masse, da du ringede til mig. Lukas, jeg er her. Jeg har 25. Wow, der er en speedhacker. For rød. Jamen det var det, jeg siger. Jeg har 25 diamanter. Ja, gem dig. Okay. Jeg har en halv stik. Skal jeg bare gå tilbage på øen? Ja. Men jeg opgraderer ikke de her, vel? Jo, det tænker jeg, fordi så behøver vi ikke bruge midt. Så skal jeg vel... Er det ikke 35, man skal bruge for det? Jo, det mener. Nej, what, jeg lægger. Okay. Så jeg bare tager 45 mere, det tror jeg nok. Så kan jeg det. Så kan man også få en bue. Nu må vi se. Nej, det er rød. Åh, nej. Nej, ikke rød. Hacker. Okay, han er... Er det han? Okay. Der var en rød. Han flyer hacker. Han flyer hacker. Dør vores hacker. Nej, vores æg, det var ikke, vel? Det ved jeg ikke. Gør det. Nej. Ja, vi klarede dem. Jeg tror, nu er det også at tage deres æg. Jeg går bare op og tænder diger. Wow, en fra rød, han prøver at lave sådan en challenge, og en fra purple, han prøver at lave en challenge. Altså, no armor. Nej, I'm stone challenge, laver en af dem. What? Hvordan kan de lave det? Jeg ved det ikke. Der er ikke sten på det her map. Jeg har 20 diamonds. Jeg går lige op efter 25. Sådan, kom op, giv mig. Så har vi nok diamonds. Tror jeg.
Jeg har 45 på mig, jeg går op til dig. Ja. I got you. Den er level 1. Og den er fuld af kanoner nu. Hvor mange diamonds har du tilbage? 14, men den var allerede opgraderet en gang, så jeg havde nok kun haft 10 tilbage. Jeg har 15. Okay, kan du opgradere guld? Det har jeg lige gjort, det er nemlig det. Derfor jeg ikke har flere. 15. Jeg tror gerne, jeg vil have noget armor. Jeg er dum. Jeg var rigtig, rigtig dum. Hvad gjorde du? Ja, jeg kom da til at købe en hat. Ja. Ej, jeg en hat. Ja, jeg skulle da have købt en, et par sko i stedet for. Hatten kan jeg jo bare købe ud af tjene nu. Det kan du også med skoene. Ja, ja. Men det vil give det samme. Det er lige meget. Det er lige meget. Det er 10 diamanter, jeg bruger på det. Jeg lige meget. Jeg gør det bare. Ja. Altså, så må jeg bruge så mange penge på det, at det er lige meget. Det er lige meget. Vi køber bare en ny. Ja. Okay, jeg mener, hvor meget koster et diersvær? Et diersvær, det koster 12. Ej, 64, ej, okay. En af mine venner, ikke, og han bliver hele tiden ved med at sige, det er lige meget, jeg køber bare en ny. Jeg tror, altså vi skal snart til at stoppe recordingen, så måske skal jeg begynde at... Hvad laver han? Okay, jeg skal skynde mig, Hambu. Okay, eller du skal give mig diamanterne til. Skynd dig. Er du deroppe? Skynd dig. Nej, gå ned og køb en bue. Ham der er deroppe. Jeg hoppede bare hele vejen ned næsten. Punch. Bum. Pile. Vi dræbte sig selv. Jeg skal lige video settings på. Mit junk skal højere op, for jeg kan se, hvor han står. Jeg kan ikke se ham. Hvor han står han? Nå, der. Har du flere diamanter? Ja, 8. Okay, hvor meget koster en punchbue? Jeg ved ikke, 5. Okay, kan jeg lige få dine diamanter? Du kan få mine lige om lidt. Jeg skal lige have nogle par sko. Sådan, 1, 2, 3. Par sko. Fordi jeg skal nemlig købe de svæsser der. Sådan. Nej, hvorfor ødelægger han mine? Det var dumt. Nu skal jeg så tage kæmpe sig med en mand. Jeg har faktisk nogle pile til dig forresten. Bag dig. Fordi jeg skal spise nogle flere. Hvorfor flyhacker han så meget? Wow, okay, de har en bue. Vores hold. Det er en fra vores hold, der flyhacker. Var det? Ja. Hvor nice. Prøv at se. Gul er også. Hvor hen ved deres? Nej, hvor nice egentlig. Det var mega godt. Eller... Det er ikke godt, han bliver bandet, men... Jeg går op til diamond, for jeg har kun et stensvær. Nå, purple! Vi er mod red! Ja, vidste du ikke det? Okay, vi var kun én purple lige pludselig. Jeg skal have en til rød nu. Jeg vil gerne bare gå i kamp mod dem. Ja. Yeah. Hvorfor ikke? Altså, jeg skal bare have en meget bedre pickaxe, mand. Jeg har kun en stone. Ha! Du ved godt, du kan købe en iron pickaxe for 30 iron. Ja, men en iron pickaxe er heller god nok. Jeg skal have en god deer. Den er efficiency 3. Hvor mange diamanter er det? Nej, jeg mente... Mit
Hvor meget er den bedste pickaxe? Det er vist 25 eller 40. Det er 40. Den instant og hvad, og hvad, hvad den foran, foran den? 25. Så skal jeg have 25. Ej. Hvorfor skriver du så? Jeg skriver så. Sådan så. Golden apple. Så skal der lige købes en pickaxe. Det her det bliver det sidste game, så du sagt. Yes! Yes, vi vandt! Det betyder, at jeg skal tage bolsje. Gør det? Ja. Jeg tager bolsje nu. Nu kommer jeg til at dø. Wow. Igen? Okay. Okay. Ja. Hvor er du? Hvad lobby er du i? Vi er den samme. Så hvad er det? Nå, der. Kom. Efter lidt tid, så lyder det ikke som om de er særlig stærke. Hej. Ej, min hals. Ej, det er faktisk ubehageligt. Nå. Vi vil sige rigtig tak, fordi, eller mange tak, på grund af, I vil se med. Der vil nok også komme mere ud for min super awesome server. Som jeg så har sammen med Kamper, eller Crystal. Så. Jeg vil bare sige hej hej. Hej hej.